Ja, vi er jo ved at komme i den rette stemning, og det synes jeg, vi allerede er kommet. Kan de høre mig, hvis jeg skal tale højere? Er det nogen, der ikke kan høre mig? Godt. Når man ser 45 år tilbage i tiden, er dette, at vi oplevede nogle af de mest alvorlige begivenheder i vores liv, i de følgende 5 besættelsesår, indtil den lykkelige befrielsedag den 4. maj for 40 år siden. En lammende følelse havmark fyldte os, da tyskerne lige efter om morgenen lydede ind over hele Danmark og besatte os næsten uden kamp. Regeringen og konge tog med det samme om morgenen den tunge beslutning, at al modstand skulle opgives. Regeringens afgørelse vagte bestyrkelse og sorg i befolkningen. Mange danske mænd og kvinder var bestemt over, at vi ikke kunne og måtte yde modstand og forsvare vores fædreland. Der oprandt blev en undskabens tid, men også en national samlingstid, som aldrig før. Det danske folk stod sammen, og tanken om at gøre det så helt på tyskere som muligt, udmødte i manges bryst. Mange danske mænd og kvinder kunne efterhånden ikke holde ud at se på tyskernes brutale herredømme i landet. Og vidt efter vidt gik de samlede grupper for at udarbejde en modstandsbevægelse, der kunne modarbejde tyskerne og deres anmarch, blandt andet til Norge så meget som muligt. Tyskerne herskede og herrede vort land. De udnyttede vort landbrug. De truede mange virksomheder og fabrikker til at arbejde for sig. Danskerne sørgede for mad, støvler og alt, der soldater skulle bruge, og Hitler betalte. Han trak pengene på Nationalbanken, den danske Nationalbank. Så vi kom i større og større gæld, og de skylder os stadig 1.500 milliarder. Også her i Tørring larmede tysker ind om morgenen langs hovedvejstrækningen. Mens bombeløsningerne drønede over vores hoveder, så efter regeringens hensyn kunne ingen jo gøre noget. Der prøvede vi at præge tyskerne så godt som muligt.
For eksempel kom der pludselig 25 tyske officerer ind i Tørring-Hammer for at få deres rejspassens legne vekslet til danske penge. Jeg opholdt dem længe ved at sige, at jeg egentlig sprugte havde fået, og ikke kunne gøre for dem. Men stemningen blev efterhånden mere og mere ophidset, så jeg måtte til sidst tilbyde at ringe til hovedsortet i Horsens, hvilket selvfølgelig optog sin tid. Og jeg fik at vide, at jeg var nødt til at veksle. Officererne forlod banken, proverende blikke, men jeg havde dog opholdt dem i 17 tid. Der var også en motorcykelordinans, som jeg løb den 9. april om morgenen. Han spurgte om hvad til Viborg. Jeg gik ved Koldemorten og sagde, I måtte være Radhaus. Og jeg troede, at han havnede langt ude i Tyskland. Det sagde vel i gamle dage, at Koldemorten det var Tyskland. Men han kom sikkert ud på den bil af et ungdom. Og det forsinkede jo også ordinansen. Tyskerne forholdt sig ellers roligt til Tørring. Det kunne komme til små sammenstykke. For eksempel var den tidlig veldragende morgen ramte ind i en bevægelig tysker. Og han i sin forflammelse rette sit ved om øjningen. Så det havde fået ham gjort det begrænsligt, at man var ude i et lovligt ærende. De foretog en gang imellem husundersøgelser. Især efter at de illegale blade var begyndt at forhindre. Og da der husundersøgelse i Bredgade var Peter Bokser. Jeg ved, at det fyrer Pedersen. Han ville komme ind i banken med nogle vigtige papirer til mig. Hvad skal vi nu gøre med dem, sagde han, der blev løs. Jeg flippede lige under dørmånden, sagde jeg. Og der lå de domste tysker, der tager vi ind i banken. Modstandsbevægelsen i Danmark voksede sig efterhånden stor, og den ydede en betydningsfuld indsats ved sabotage af jernbanelinjer og virksomheder, der arbejdede for tyskerne. Og den bredte sig efterhånden til hele landet. Så der var folk, der kunne stå til rådighed, hvor der blev brug for det. Også her i Tørring blev oprettet en gruppe, og det er den, jeg er blevet bedt om at fortælle lidt om. Jeg var dommernes gange sige, at nu læser vi i bladene og hører i radioen mange spændende beretninger om, hvad modstandsfolk oplevede og udrettede. Mens de her i Tørring og grupperne i de omliggende småsogne ikke oplevede de store ting. Det havde vi egentlig også fået for allerhøjeste dag i sprogsom, at de skulle forholde os rådige så meget som muligt. Men vi var redet til at træde til, ligesom det store mængde af modstandsfolk, ud over landet, blev parat til at yde vores land en indsats, hvis udviklingen krævede det. Nu er jeg direktør for SAS, Frede Alfred Eriksen, henvendte sig til overlæger her fra Hansen, og han kunne tænke sig at oprette en gruppe her i Tørring. En gruppe til modtagelse af våben og en militær gruppe. Herre von Jensen gik i gang med i al hemmelighed at dele folk til disse to grupper. Og modtagergruppen kom til at bestå af udgiver Svend og Andersen, mekaniker Harald Svedgaard, kunstner Bjørn Falk og centralbestyrer Ejner Jørgensen. Så var der en militærgruppe, også på 4. Det var viceskueinspektør fra Pedersen, Laursen Christiansen, elværksbestyrer Pedersen, også kaldt Pedersen og mig. Herre Nielsen var gruppelærer. Frede Alfred Eriksen kom cyklet fra Nørreside og underviste os i at rense, samle, føre og bruge de våben, vi havde fået til rådighed. Det savnede de her von Jensens hjælp, og de skulle selvfølgelig pågå ret diskret, så vi kom fra 4 verden, vi var 4 mand, plus Jensen, og vi kom fra 4 verdenshjørner, og vi kom med en interval af tiden. Vi kom ikke alle på en gang. Det galt dog at gøre det så hemmeligt som muligt. Frede Alfred Eriksen, han kom cyklen fra os nede og underviste os i at rense. Det var lige at sige, ja. Frede Alfred Eriksen, han var bedre end Pedersen. Han kom som sagt cyklen fra deres nede med et par 4 point på cyklen.
den han måtte gå gennem den tyske skjern i byen. Han har gode vilje for fæstningen med tyskerne. Hvad der var vigtigt i hans situation som modstandsmand i en by med så mange tyskere, så meget, at folk ville også ikke rigtig vidste, om han var på den ene eller den anden side. Lortet var en hilsen til i Jørgen, der blev brugt i Tørring. Og så var det modtaget på den første dag på deres cykler. Det er kørt med fastgummi, ud til en plads i læring af hårdt tyk, hvor man så lå og signalerede til flyene, fordi det kan passe en lejlighed til at nedkaste containerne. En gang, der var med ude i Vattumskovene, i de indbydende af tyskerne. Tørring Nielsen, der kørte vognen, piskede fra hestene. Men det gik jo langsomt. Så var det en af frihedskæmperne, der stod noget derfra. Han så faren, og han var snarrådet nok til at affyre noget rigtig skyld for at aflede tyskernes opmærksomhed og vise hvad der fra, men det var på et hængende ord. Ellers prøvede vi at få fordelt så mange illegale dage som muligt, for at gøre Tørring-Hammer opmærksom på, at den modstandskamp, der var imod tyskerne, var nødvendig for, at Danmark kunne blive anerkendt som allieret og ville sige gode og nye udadtil igen. Det havde det skortet på. Mange forstod nemlig ikke rigtig sabotagen. Hvad skulle jeg ellers tro, når regeringen og rigsdagen trådte kraftigt op imod sabotagen, for eksempel i Pedersen i 1943, lykkedes det ikke på de danske myndigheder at bringe disse lovstridige handlinger til standsen, men alt, hvad vi i disse år har fastholdt bevaret, kommer i en alvorlig fare. Og man opfordrer befolkningen til hjælp med at bekæmpe sabotagen. Men heldigvis blev folk efterhånden klar over, at sabotagen var en kvindelig nødvendighed. I de sidste 10 af krigen sendte Frihedsrådet ordre ud til modstandsgrupperne, blandt andet til Tørring-Hammer, når de skulle foretage sig, når tyskerne kapitulerede. Man vidste ikke, om afsnittet kunne foregå roligt og besindelsen. Den opgave var blandt andet en opholder ro og orden, og bevogte lokaliteter med fanger og forhindre sprængninger ved. Her i Tørring var frihedskæmmernes tal i de sidste dage for befrielsen blev udvidet, og i de første dage efter befrielsen patruljerede de i Tørrings gader. De så frihedskæmperen på fisk. De jagt bag og nat i Pludselig Plantage, hvor tyskerne havde et fantastisk stort lager af alt muligt krigsmateriale, som for eksempel granater, gasmasker, både til mennesker og heste, vigtige ruder af modder, kunne ryge ud på vejen i tilfælde af gasangreb, cyklede og manier. Det var ikke helt ufarligt at gå vagtbiler, da området var oversået med landbiler, og det var om natten, det var mest nødvendigt at gå vagt. Men alt for lidt om at heldigvisere roligt, så vi fik det hele afleveret. Det er nu 40 år siden denne forfærdelige verdenskatastrofe sluttede. Og i den første store flodefugl troede vi, at mennesket nu er blevet så flået, at der aldrig mere kom krig, og at denne fred ville udvide. Men desværre er resultatet blevet andet. Vi var blot håbet og tro på, det var lykkedes til sidst at aflære den tredje store verdenskrig til gavn for hele menneskeheden. Og således, at vi er ved med at være et frit land. Et frit dansk folk, at vi må bevare den frihed, som vi vandt ved andres hjælp. Det kære valg. Og en dommer og hans folk kom til ankendt 6-7 timer før russerne. Derfor var en jublende taknemmelighed Gud var til. Jeg hørte fordi jeg Tovstrup tale, da han var ude på højskole. Og han sagde, at det allerfrygteligste af alt, det er krig. Men det næste frygteligste, det er at miste friheden. Tak til Emil Hansen, og nu vil bruge en Laursen.
kommer her, det er ikke noget med modstand at gøre i den. Det er rigtig forstand. Men jeg kan da berette om, hvordan det var, og hvordan man under krigen også var, at vi kender af Hansen måtte døje med tyskere ude på Blåstrupgård. Allerede da krig brød ud der i 3. september 1939, der blev der indført restriktioner, som jo gav hele den danske befolkning. Rationering af oldplads fødevarer blev omgående sat i værk eller forberedt med senere vægten. Udførsel af korn, hø, hakkelse og havn, ja, selv hakkelse blev forbudt. Og lige sådan så altså fra landbrug. Men eksporten af vores forældre var, det var jo, gik jo stadigvæk til England, men med stor risiko for at du skulle sænke af tysk ubåde. Det vi gik syd på, det var det ingen problem med, vi var jo et neutralt land, og måtte have nogle både på Tyskland og England. Der var i begyndelsen med de store problemer med at få tingene til at få til, der var lager nok af gode varer, men i løbet af kort tid, så slap det op, og så må vi tage, hvad der var for hold. Og så den 9. april 1940 blev vi besat af tyskere, som var jo krig. Og det betød, at der blev 4 mennesker og brødføde her i land. Men det betød også, at også eksport af landbrugsvarer til England blev stoppet. Og lige gang blev også import af kul og stål og havsfabrikater, også fra England lukket. På landbruget fik det en stor betydning, hverken prismæssigt eller oversætningsmæssigt. Produktionen faldt drastisk. Vi havde ingen olietager, vi havde ingen eller meget lidt kunstgøring, og vi skulle aflevere en stor del af vores korn også. Og til med så var det meget tørre sommer, både i 1940 og 1941, som bevægte meget små høstudbytter. Og siden produktionen faldt drastisk fra 1940 til 1943, så blev der leveret 70% mindre på valgomland tilføjeri. Men en stor held for landbruget, ja for hele landet var det jo, at vi var mekaniseret dengang. Det var kun de store gårde, der var traktorer, og ellers var det jo hest, der drev jord. Og hesten var jo et bjørneligt dyr. Det var den kunne lave det der hårde jord, men den kunne også fornytte sig selv og sælge det til store penge, når den var i sin bedste alder. Og så kunne nogen klage fra i stedet. Den interne trafik i byer blev jo også klart af det. Hvad må det rundt med skidt i dag, hvis det indtræffer en lignende situation, og alt brændstof blev beslaglaget til krigsbrug? Og sådan var det jo under den sidste krig. Den små, der var blevet brugt til de alle nødvendige ting, sådan som dyrlæger, læger og jordmøder. Men ret hurtigt fandt man på at bruge gengas til lastvogne, rutebil og ydervogne. Det krævede bare, at man skulle have 3 flere og gas med. Og selvom det var besværligt, det var ikke så effektivt, så blev trafikken der holdt i gang. Også i landbrug til levering og hentning af de få varer, det var. Men vi kan vist godt sige, at landbrugerne var den del af befolkningen, som klarede sig bedst under krigen. De almindelige fødevarer holdt de selv, ligesådan brændsel som tørv og træ og brunkul kunne vi hente hernede ved brunkulslager, så det var ikke nogen problem. Vi holdt også for olieskyld. Det var på det tidspunkt en violeller kone, som kunne finde og kaste ud. Lad mig nævne sine grænstånd hernede i Tørring, som man af min generation kan huske. Hun lavede meget godt til vores i hvert fald. Selvfølgelig klædte det også med vores med linjetøj og lærte i det hele taget, men de gjorde det for at hæve den danske befolkning. Andre ting, som var svært at erstatte, var reb og ham. Der fik vi papirreb og gammel skibstog. Høstbindegarn var der mange på, og den der brugte høstbindegarn på samme frej og ombunden. Men ellers var det også papirgarn, vi ville bruge der. Så noget den smørmiddel til læretøj og maskiner var også stor gas, men det var dog brugeligt.
Vi skulle også spare på elektriciteten. 15 var der, det blev indsat overalt. Og så må vi kun tæske på mad og sådan til ganske bestemte og fastsatte tider af døgnet. Men en ting lærte vi, og det var at bruge det, der var, og ingenting blev smidt væk. Alt det gamle tøj blev omfyldt til børn, og når det stod mere til det, så blev det samme som en gammel klud til genbrug. Men krøjuld og kastuld og støvuld og papirtøj og hvad det nu helt, det kom jeg til hånden over det hele. Dertil kom, at de 3 første krigsventer blev ualmindeligt sprængt i 1942, det blev den veststaten med minus grader ned til 31 grader. Så det gjorde jo også det lige bedre. Indtil foråret 1943 holdt vi med 0 til tyskere, men i april 43 kom nogen på Laursen møder ud til vores med 2 tyske officerer. De skulle have plads til at stille nogle forstærkerapparater op til kommende telefonlinjer. Grunden til, at det var vores og et sted i Tørring som ellers var meningen, var den, at Tørring var jævnfront, og det kunne ikke bruges til de apparater. Og da vi var den nærmeste skår herude, der var væk for strøm, og det må jeg forstå i en og sovhus, det stod tom, så blev det op. Og det var selvfølgelig ikke behageligt. Men det blev lovet, at det hurtigt ville komme barak op fra Tyskland, og så ville de flytte ud af huset. Det var nu i 7 måneder inden det skete. Men der kom så 3 unge mennesker, og de fik udgang igennem en havdør, og så blev dør imellem vores, så de stod, de blev som til, og der blev sat en isolationsplade på. Og de passede sig selv sådan så nogenlunde. De lavede mad på en kogeplade, og vi med et stoppesæt mod til dem. Men altså den 29. august 43, hvor regeringen de går og herren og fløjen blev overvældet, var det en sag den, de her unge mennesker, som ikke han var en særlig autoritet. Han gik sådan, så lidt rundt i sognen og sørge for, at de kom hjem i det, de der passede til skærtid, det var vist nok kl. 10 eller sådan noget, den gang han med. Han mente også, at han skulle have en helt til USA for at kunne gå. Men det blev han altså hurtigt klar over, at det skulle han ikke. Det var nemlig det med tyskere, at de var faktisk mægtige fanger, og de var ikke let at have med at gøre på den måde. Deres inspektør, en oberløjtnant op fra det samme kompagni i Grove ved Karl, for at forklare med, at ukorrekt optræden eller over for andre på gården, over for mig eller over for andre, ville blive straffet. Og straf var dengang næsten helt betydende med, at man blev forflyttet til Østfronten. Og er det stadig en grej, så var det nok den næste straf, man tyskere kunne få. Det er et år 1943 i oktober måned, da modstanden i voksel og sabotage blev almindelig. Kom der en orden, han var bundet ind til tyskere og fortalte en vældig historie om, at han havde stået og hørt nede i Tørring for en stationsbygning 2 mand, der havde højt om, at de sprang en jernbane via 2 og forstærkede stationen i klodset i luften. Jeg blev så talt ind til, at tyskerne skulle oversætte det her frøjende. Og jeg var klar over, at det var opbygget fra anden til anden. Og det så at det var i bunden, at det var løgn, det han fortalte, men han holdt fast til sidst. Jeg prøvede så på at forklare tysk, at det var en utilregnelig person, men underofficer Rudi ved han. En hel ny, der lige var ankommet, og var en mand militær nazist, for langt at få hele historien. Og da han allerede holdt for støjen det næste år, så må der fortælle ham, som det var. Jeg var klar over, at det ville få konsekvenser også ud over gården. Jeg stillede vagabunden ud på godt jysk, hvor samtidig så at det tyske, at der pludselig skulle beholde ham til næste år for at sige, om der var noget om. Der blev så tilkaldt forstærkning fra Grove på 200 mand, som blev placeret i og rundt omkring gården. Og der skete selvfølgelig ingenting. Om morgenen så spurgte jeg Rudi om, hvor vagabunden var. Ingen holdt bemærket, at han var forsvundet, men væk var han. Og konsekvensen over blev,
at vi skulle have en vaskeskærten for en 7 mand. Vi har netop lige lavet ny kålkammer ret og stille over, for det er ultimaten mand, som førte kål ud af dem. Eller så tog den sidste år stål. At de så kan overtage det og ført om i en ældre kurmastelæg, fordi de var i den anden ende af stål. Men heldigvis, så var det der kun 6-7 uger, så kom på rækken, og tyskere førte over på den anden side af indkørslen. Men det var den første gang, jeg stod masse sløs over for den før nævnte rute. Og det skrev jeg mig så bag øret på måske den senere lejlighed og på gøre tingene. Han var en typisk nazist oplært fra dreng år. Han var en slyngel i øvrigt. Ingen af hans folk kunne lide ham. Han snød dem. Det olien tog han det kostpenge. Men de måtte også overleve det næste, der blev løn til husholdning, og de fik en meget dårlig kost. Han tjente penge på dem, og de penge, han derved fik, dem købte han varer for at sende det sidste. Han var en meget stor sortebørsvej. Det valgmandskab, det kom i år 1943, var mest ældre soldater, det kom med i den første verdenskrig. Og de var bestemt ikke glade for Hitler. Der var en savværs æge, der hed Finkelberg. Han var 55 år på det tidspunkt. Han gik mange ture i marken, når han ikke havde kendt for, som han så og blev fri for at høre på Rudis udgivelse om nazismen. Han søgte op til mit selskab for at kunne tage fri om tilstanden i Tyskland. Han var meget bekymret for sin familie. Han lærte mig mange ting. Ting, som jeg alt for et stort kendskab til. Jeg spurgte ham en gang om, det var sandt, at koncentrationsfanger blev behandlet som dyr. Vi gik ved at sige hinanden op, hvad han stændte meget ret op, og så vendte han så og kiggede på mig, og så stod han her Laursen. Meget værre. Og så fortalte han, at vi havde en pæn jødisk familie i vores landsby, og en skønne der blev nordhentet, og ingen havde set i tiden. Det var først igennem ham, at jeg fik at vide, hvordan det egentlig var i Tyskland. Men også her var Rudi på vej, og Finkelberg blev sendt til Råve, hjem til kompagni, på grund af, at han gik vores knægtspolitik med grunden. I april 1944 blev gjort store anstalter for at befæste og beskytte forretningen. Der blev draget løbegange, lavet underjordisk beskyttelsesrum og lavet maskingevær stævne rundt om alle 3 gårde i Flåstrup. Der blev også draget store stue til lastbiler. Og for at udføre det kom det cirka 40 arbejde helt for magen og helt for hånden. Rudi stod for hele arbejdsstaben og ligeledes udbetalte lønninger til dem. Jeg fandt ret godt ud over, at han profiterede valgjord, og jo mere han kunne finde på og lov, og jo længere det var, desto mere tid han ud. Da vi kom hen over sommer, der var lavet en ny plan, som gik ud på, at det skulle bygges en bunkers op på bakken, der ligger 500 meter til for hvor forretningen skulle flyttes, men arbejde for at befæste stillingen omkring forretningen fortsatte. Der blev også en affære om natten, hvor det skulle udlægges vandminer, og lige gang der var lavet spanske ryttere til at skære vandvæggen med. Alt det blev jo en tur siden for vores dyrs, blev noget af min magt poleret, og dyrs var det så behageligt med 40 arbejder hver dag om ugen, nogle gange også om søndagen. Omkring den 10. september begyndte Rudi på at ryge nogle træer af rent uden kørsel og meddele med det. Og så mente jeg, at det kunne være nok nu. Jeg i år ringede punkt over, og bagom kom til at tale med, om han kom ud, og jeg spurgte ham af, hvad meningen var med at fælde nye træer. Han svarede, at det var nødvendigt, for skudfældet var ikke frit nok. Altså det, man mindst, det var noget, han lige kunne finde på, for at holde beskæftigelsen i gang. Han svarede vældig op, og så at Verner mig, som har mere forstand på den slags ting, der højt. Jeg svarede ham, og så at hvis han holdt i løbet af nogle 2 dage, så skulle han nødsaget til en på vej til inspektør. Han Rudi har så cykeldækker til tenniscykler til personer, som er nogen der over for ham. Samt at han var en stor sortebørg, han for en regning. Og det var nok. Rudi skiftede farve, han blev lige blag og stammede noget om, at han skulle
skulle han melde, så var der andet, jeg skulle med. Han så, værsgo på min skyld, ingen og larmen, men nu kender du betingelserne. Så vender han med rødt i dybt. Den næste dag ryger arbejden op af den tredje dag, så de alle sammen fyrer. Jeg følte pludselig, at regnskaben mellem Rudi og mig lidt balanceret. Jeg håber, det gjorde endnu, da han tvang mig til at følge kår ud af kårkammeret. Men inden da havde Rudi fået flere af mandskaber sendt hjem til Grove, blandt andet Simpelberg, som før omtalt. Der var også en katolsk præst ved navn Talere, som blev sendt hjem på grund af Hansen nazistisk terrorholdning. Det var bare det, at den tyske hofmand eller kaptajn der i Grove heller ikke var så begejstret for det nazistiske styre. Så det stadig soldaten noget. Derimod blev Rudi taget hjem. Alle hans meritter i fokus var kommet kaptajnen for øre. Og der var en af vagtmandskabet skrev til mig efter krigen, var Rudi sendt til Østfronten og var med ved Berlins krig. Og forhåbentlig skrev han, da han blev skudt. Simpelberg overlevede krigen, men han sov noget som desværre til